Hej, her er et par tips og tricks til, hvordan du vasker din dyne. Det er vigtigt at vaske dynen, fordi vi sveder cirka en halv liter hver eneste nat. Vi anbefaler, at du vasker din dyne 2 gange om året, og at du altid følger vaskeanvisningen. Brug altid vaskemiddel uden enzymer, f.eks. denne Ringstedun dunvask. Så undgår du, at dunene bliver ødelagt. Vask altid ved 60 grader, så er du sikker på, at husstøvmiden dør. Doseringsvejledningen står bag på vaskeflasken. Når dynen er færdig i vaskemaskinen, er det vigtigt, at den bliver tørret i en tørretumbler lige med det samme, og at den bliver helt tør. Læg et par tennisbolde i, så fordeler dynene så meget bedre i dynen. For at du kan være sikker på, at dynen er helt tør, skal du tage den ud et par gange og ryste den lidt. Og så mærker du efter, om den stadig er fugtig. Vi anbefaler, at du lægger et vådt håndklæde ind til sidst, så er du sikker på, at den bliver tørret helt. Så nu er den klar. Sov rigtig godt.